Robotterne har taget magten og vil udslætte hele jordens befolkning, så der er brug for nogle helte til at redde os alle sammen. Og nej, det er ikke Avengers Age of Ultron, der er tale om, men derimod en ny animationsfilm fra Sony Animation, som er udgivet eksklusivt til Netflix. The Mitchells vs. The Machines. Katie Mitchell er en ung pige, som elsker at lave skøre film. Hendes far Rick er dog ikke særlig forstående over for sin datters interesse, så i et forsøg på at komme sin datter bedre ved, beslutter Rick sig for, at i stedet for at lade Katie flyve til Los Angeles, hvor hun skal starte på college, så skal de køre dertil. Turen bliver dog ikke så fredfyldt, som man kunne håbe på, da den kunstige intelligens Pal vender ryggen mod sine skaber og beslutter sig for at udslette alle mennesker på jorden. Så K-må sammen med sin skøre familie prøve at redde menneskeheden fra total udslettelse. Til en start så vil jeg sige, at historien har nogle ret klichéfyldte idéer. Altså hele ideen med forældrene, der gerne vil være en del af sit barns liv, mens barnet ikke føler sig forstået af forældrene, det er noget, som jeg har set en hel del gange før, og jeg synes, det var ret nemt at regne ud, hvordan forholdet imellem de to ville udvikle sig i løbet af filmen. Og så er der hele kommentaren med, at det, vi som mennesker bruger for meget tid foran skærme, den er set før. Men det er heldigvis ikke noget, der kommer alt for meget i fokus i løbet af filmen. Fordi det, der først og fremmest er i fokus, det er, at det får lov til at lave en masse gag og gøjl. Og det får filmen virkelig lov til. Og i den forbindelse, så kan det være ret godt at komme ind på filmens animationsstil. Fordi at filmen har en meget veldefineret stil i forhold til sin animation. Altså, for min Mitchell er, har et meget tegneserieagtigt udtryk, som er med til at underbygge de komiske indslag. Altså, deres overgivet ansigtsudtryk er med til at gøre de absurde situationer langt mere sjove, end hvis de havde fået et mere realistisk design. Og derudover så kan filmen godt bruge af håndtegnanimation, for eksempel at der kommer sådan nogle gange i løbet af filmen nogle små elementer, som er med til at underbygge karakterernes sindstilstand. At for eksempel kommer der nogle gange små hjerter, som går i stykker, som er med til at underbygge, at figurerne er triste, eller nogle gange kommer der også små tordenskyer, som er med til at illustrere, at figurerne er frustrerede. Og så er det også kun i animationsverdenen, at man kan bringe en vaskemaskine eller en brødrester til liv, og både kunne gøre det skræmmende og morsomt på samme tid. Og indvidere så synes jeg også, det er interessant at nævne, at filmen er instrueret af Michael Rianta, der tidligere har været en del af det kreative hold på serien Gravity Falls. Og i betragtning af, at det her det er hans første film som instruktør, så formår han stadigvæk at skabe en vellykket film med masser af hjertevarme. Men de navne, som jeg synes, der skiller sig allermest ud, det er filmens producer, som er ingen ringere end Fiddle Order og Christopher Miller. Duoen, der tidligere har arbejdet på film som The Lego Movie og Spider-Man Into the Spider-Verse. Og ligesom de titler, så er The Mitchell's vs. The Machines også bare fyldt med humor af den helt absurde og skøre slags, som jeg er sikker på, at hele familien vil synes er helt vild sjovt. Altså for mit eget vedkommende, så kom der simpelthen nogle ting undervejs, som var så mærkelige og så absurde, at den eneste reelle reaktion, det var bare at bryde ud i grin, netop fordi det var så mærkeligt. Dog vil jeg så sige, at der er nogle tidspunkter undervejs, hvor filmen scorer nogle ret billige point i forhold til sine komiske indslag at der er for eksempel et tidspunkt undervejs, hvor forældrene har problemer med at anvende teknologien, og så trykker de på nogle af de forkerte knapper. Så alt i alt vil jeg sige, at The Mitchells vs. The Machines har en historie, som er ret klichéfyldt. Men ikke desto mindre, så vil jeg gerne anbefale, at man giver sig i kast med at se den her film. Fordi den er fyldt med højt tempo, der er noget stilfuld animation, og der er masser af gakket løje undervejs i filmen. Så jeg er sikker på, at ligegyldigt om du er barn eller voksen, så vil du være glad for, at du har givet dig i kast med at se den her film. Alt i alt, så giver jeg The Mitchells vs. The Machines 4 ud af 6 stjerner. Husk som altid at abonnere til Filmpuls YouTube-kanal, og husk også at følge Filmpuls på Facebook og Instagram.